Alka Forsikring præsenterer Alka Snapchat. De fleste unge ejer ikke mange værdifulde ting, men dem de har, holder de af. Desværre er unge ikke mere beskyttet mod uheld og tyveri end andre. Heldigvis har Alka en ungdomsforsikring, der dækker godt. Men de færreste unge gider at høre om forsikring, fordi det er kedeligt. Snapchat var det perfekte sted at fortælle en række underholdende historier med netop dette budskab. For ligesom værdifulde ting kan gå tabt i hverdagen, på samme måde forsvinder historierne på Snapchat. En indledende kampagne trak målgruppen ind på Snapchat. I ugentlige konkurrencer kunne man følge en uheldig hovedperson, der altid får ødelagt eller stjålet en ting. Hver ting, der går tabt i historierne, er altid Alka Orange. Når historierne kører, og den orange ting dukker op, skal man screenshotte den, inden den forsvinder. Herefter sender man screenshotet til Alka via chatfunktionen i Snapchat med sit navn og telefonnummer på. Så er man med i konkurrencen om den ting, man har set i historien. Og samtidig følger Alka op med et godt tilbud på en ungdomsforsikring. Under kampagneforløbet har responsen været overvældende. Efter en måned med konkurrencer har Alka fået 735 følgere. 56,2% ser alle vores historier. 93% af dem ser historierne til enden. Og 49,3% af vores følgere deltager i konkurrencerne. Den seneste konkurrence indhentede 238 nye begejstrede følgere, og konverteringsraten for kampagnen var efterfølgende høj.